Hej og velkommen til dag 4 i den sag, jeg har valgt at kalde Rosenbladsmordet. Det er den sag, hvor den 41-årige Christina bliver fundet aflivet i sit hjem med 31 stik til kroppen. Hendes lig placeret i stuen med rosenblade spredt rundt om i hvad der kunne ligne sådan et ritualmord. Det var i hvert fald sådan, sagen blev solgt til at starte med. Nu har vi været igennem 4 dage. Vi har været igennem statens bud på, hvad de mener, der skete, og hvad der beviser, at det er Zachary Hughes, som har gjort det. Og jeg må bare erkende, at den her sag har haft så mange twists and turns, at det er lidt svært at finde ud af, hvad der egentlig foregår. For det første blev hun ikke dræbt med 31 stik. Nogle af dem var stik, andre af det er mere sådan, der er snittet. De her rosenblade, der angiveligt skulle være spredt, hvilket kunne tyde på Zachary Hughes, fordi han er koncertpianist, har gjort det sådan lidt, fordi at man kaster roser på scenen til pianister. Det var jo faktisk en buket med blandede blomster, der mest af alt lignede, nogen havde været oppe og slås og havde revet den i stykker. Så det var slet ikke som forventet. Og så har man hele den her underhistorie af, at Christina og hendes forlovede, Mr. Post, har sidenhen fået civile søgsmål imod sig, fordi at på hans og hendes devices bliver der fundet tusindvis af billeder med mindreårige. Der er civile søgsmål, der mener, at de har taget de her billeder både til dem selv, men også for at tjene penge på det. Og måske endda givet andre adgang til de her små børn, hvoraf den ene skulle være en datter til Christina og en af datterens veninder. Den del af sagen har vi ikke fået belyst i det her forløb. De har forsøgt flere gange fra forsvaret at få bragt ind, at der har været den her sidehistorie, fordi det åbner jo lige pludselig de mulige mistænkte voldsomt op, hvis der er andre, der har fået deres børn udnyttet af den afdøde. Ligeledes har der været en del om, at hun er blevet chikaneret ved, at Zachary Hughes, og det mener jeg, man har godt gjort i løbet af retssagen, har chikaneret hende ved hjælp af at sende billeder og linket det til en escort hjemmeside, hvor at man så bare mener, det er chikane, men hun åbenbart har haft en eller anden form for fortid som escortarbejder. Det har man i min optik åbnet døren for begge dele flere gange fra statens side, så jeg mener, at forsvaret skulle have haft lov at bringe deres bud på det ind, men desværre så har dommeren sagt nej til det. Det mener jeg ikke i fairnessens navn er okay. Det kan godt være, at det er en afdød, og at man ikke bare skal svine dem til. Men i den her sag, hvor der har været så lidt beviser på, at det er den tiltalte, der har gjort det, mens at der er noget så frygteligt som tusindvis af billeder af mindreårige, så synes jeg, at der burde man, for at være rimelig, have tilladt, at man for forsvaret bruger et såkaldt third party culprit forsvar, hvor man siger, det kunne have været en anden, der gjorde det. Det kunne have været en af de andre forældre. Man har bare valgt blindt at kigge på Zachary Hughes, i stedet for at kigge på fakta i den her sag. Men dag 4 gik med, at forsvaret afhørte den ledende detektiv i sagen. Han måtte trække rigtig meget af det, han sagde, på
nu bruger jeg det engelske udtryk direct examination, og så på cross, der var han nødt til at trække det tilbage, fordi de snakkede meget om det her øjenvidne, der udpegede Zack. Hun blev ikke afhørt til før efter 3 år, har aldrig nogensinde før det nævnt, at hun så hans ansigt, og den beskrivelse, hun giver af ham, svarer ikke overens med virkeligheden. Så det var jo faktisk ikke voldsomt troværdigt. Ligeledes har man lidt et problem med logistikken, for man påstår, at han er i sit hjem en halv time før han bliver set af det her øjenvidne. Men hans hjem ligger en time væk fra det område, hvor han er blevet set i. Så hvordan er det sket? Det kunne man heller ikke rigtig forklare. Ligeledes er der problemer med, at han ikke har det tøj på, som der bliver beskrevet. Så der er så mange ting, hvor man kan sige, hvorfor var det, man kom frem til netop Zachary Hughes? Det kom så ind ved hjælp af DNA-beviset, for det eneste bevis, der har været i alle 4 dage, for at Zachary Hughes er manden, der har dræbt Christina Parcell, er, at på hendes højre negl findes et DNA-spor, der er målt, rammer hans profil med en 825 millioner til 1 gang nøjagtighed. Det er meget, meget sikkert DNA-hit. Der er ikke noget på hendes venstre hånd. Der er ikke andet i huset, der har noget af hans DNA på. Man havde sådan ligesom fået det bygget op til, at nu skulle vi igennem alle de her prøver, der var taget. Jeg snakkede vist om det i går med, at de sagde, at vi har taget den prøve, vi har taget den prøve, men vi fik aldrig resultaterne af det. Og det skulle vi jo så have i går. Og for det første så, fordi der har været en meget stor usikkerhed om den måde, man har taget de her prøver på, så skulle man bruge rigtig meget tid på at bevise det, der hedder chain of custody, altså hvem har taget det, hvordan er det blevet opbevaret, hvordan er det blevet fragtet til der, hvor man har lavet prøverne, hvordan er prøverne blevet lavet, kan der være sket krydskontamineringer. Så det brugte man rigtig meget tid på at diskutere, men da man så kommer til de endegyldige beviser, så var jeg meget interesseret, fordi vi ved fra obduktionen, at hun er stukket gentagne gange i halsen. Hendes halspulsåre blev skåret over. Når sådan en bliver skåret over, så kommer der blod alle steder. Det kan du kan simpelthen ikke forsvare dig mod at få noget på dig, fordi det er ikke som i filmen, hvor man bare snit, og så ligger de sig ned. Nej, det bliver et vandfald, der kommer ud der. Så jeg tænkte, men nu har vi jo snakket tidligere om, at der var blevet taget prøver på hans cykel, som man mener, han er kørt bort på lige direkte efter mordet. Og der havde man taget DNA-spor, som man havde sikret efter, man havde brugt det, der bliver kaldt Blue Star eller Luminol. Det er sådan noget, man sprayer på, og så kan man se potentielle blodspor under blacklight. Og der havde man fundet hits, der gjorde, at man tog DNA-prøver på cykelstyret, sadlen og pedalen. Og det var netop den her pedal, at jeg var meget interesseret i, fordi med alt det blod, der er kommet ud af offeret, så er der jo en stor risiko for, at man har trådt i noget af det. Og der er også på et af de foto, der var inden fra gerningsstedet, hvad der ligner nogle fodspor i det her blod. Men hvornår de er sat, kan man jo ikke vide. Men alle de her resultater fra cyklen kommer tilbage. Ja, vi får faktisk kun det ene af dem oplyst. Og det er på højre håndtag, er der fundet et mix, der er 100% sikkert hans, og så kan det være en kvinde, eller det kan være en anden person. Så igen, ingen beviser for noget. Det eneste bevis, det er, at man på hendes højre hånd under en negl finder et DNA-spor, der rammer ud som Zachary Hughes med en sikkerhed på 825 millioner til 1. Det er cirka det dobbelte. Du skulle fordoble USA's befolkning for at finde en anden, der kunne være den her person. Det er meget sikkert DNA-spor. I Danmark, der siger man normalt 1 til 1 million. Men jeg må sige, efter at have siddet igennem
hele retssagen, som jeg jo gør på min YouTube-kanal, at jeg har meget svært ved at se, er det... DNA er stærkt bevis, det ved jeg godt. DNA er et godt bevis, du har svært ved at snyde DNA, men der er bare ikke andet, der ligesom peger på, at det skulle være ham her. Man påstår, at jamen, de har kommunikeret, men der er ingen steder, de har kommunikeret om, at de skulle sende de her nøgenbilleder. Det er der ingen tvivl om. Men der er bare ingen steder, man har kommunikeret om, at man skal gå i gang med at stikke hende ned. Der er ingen steder, hvor man siger, kan du fjerne hende fra jordens overflade, så jeg kan få mine børn. Der er intet af det. Så for mig er det bare voldsomt meget at springe fra at være en koncertpianist, der arbejder for en makker ved at gå og gøre hans hus i stand til et salg, der sådan, jamen, kan du ikke sende nogle nøgenbilleder for at chikanere hende, fordi at vi har altså en forældremyndighedssag kørende, til at man går ud, slår en kvinde ihjel, man overhovedet ikke kender, på en meget bestialsk måde. Igen, 31 stik og snit, og samtidig så var hun også gennembanket i ansigtet på den ene side. Det er en voldsudladning, som virker meget personlig, især fordi stikkene er også i ansigtet. Det siger man normalt, det er jo sådan noget, man gør, hvis det er en personlig mor. Og det her vold mod ansigtet er også meget voldsomt. Så jeg har svært ved jeg må være ærlig og sige, jeg har svært ved at se, at jeg kunne dømme ham her på det grundlag, vi har fået forelagt. Og det er det grundlag, at staten har valgt at give os, for de restede deres case, som det hedder. Det er forsvarets tur nu. Han vil nu afgøre hen over weekenden, om han vil vidne mod sig selv. Vi ved ikke, om de vil kalde andre vidner ind. Det kunne være interessant, om de har en eller anden, der kunne komme ind og give et bud på det her DNA. Vi kan næppe få åbnet op for tingene med børn og hendes fortid som eskorte, hvilket jeg dog stadigvæk synes, de burde have lov til som en del af et tredje persons motiv. Men der er lukket i USA mandag, det er President's Day. Tirsdag fortsætter sagen, og onsdag, der giver jeg det næste recap. Ha' en rigtig god weekend.